skal bare snakke til ham, så begynder han at sige Troels, hvad siger hunden? Ja, hvor skal jeg så ud? Ved siden af din fætter. Troels, hvad med sambaen? Jeg er sikker på, at du vil også ligge på vindueskarpen. Så Samtidig hvis du trækker vejret, kunne du godt have fugleinfluenza. Hold kæft, gider jeg gå og lægge kameraet til. Nej, hvor er den? bare uge med det. Du skal bare uge med det, Troels. Uge med det. Det er vemmeligt. Ja, sådan. Jeg har en pizza. Jeg har en pizza. Jeg har en pizza. Jeg har lidt pizza. Må høre, hvad siger du? Jeg har en pizza. Pizza. Ligger allerede smuldrer op, hva'? Ja, god. Vildere, Troels, vildere. Ekstra ost. Pas lige på. Har vi ædet puden? Ej, puden. Faktisk så, det er